Hej Kasper. Hej. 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 Jeg har taget nogle klip med omkring nogle af de defensive problemer, I måske har døjet lidt med i... nogle gode klip, håber jeg i hvert fald. Ja. Nogle af de problemer, I måske har døjet lidt med i sæsonstarten. Ja. Jeg håber, du er frisk på at kigge det lidt igennem og snakke lidt indover. Ja, det skal vi. Det første klip her, det er Viborgs udligning til 1-1 i anden spillerunde. Lukas Jensen, der sender den ind efter en dødbold. Ja, men man kan sige, at første bolden har sjældent voldt os problemer. Det er sjældent den, der giver os særlig mange problemer. Man kan også se, at vi er måske lidt for nervøse ved, at vi falder rigtig mange folk ind i det lille felt, og derfra bliver for passivt. Dårlig teknisk clearing, men så er det returbolden, og det er anden bolden, som vi har slidt lidt med at få stillet os i de rigtige positioner. Vi ser jo Lukas starte med et skinudløb og dreje rundt og komme ind i det område, hvor ikke bare Viborg, men også OB har scoret. Og det er jo noget med for det første at få lavet den rigtige organisation, dernæst evne at få læst spillet. Lad os prøve at gå videre til det næste klip. Det er FC Vestsjællands udligning til 1-1 i jeres hjemmekamp i 7. spillerunde. Også en dødebold. Ja, vi ser lidt det samme her. Første bolden skal ikke volde os problemer. Vi får en clearing, og så efterlader bagrummet herfra. Den kommer op. Og endnu en gang, så kan man sige, at det er anden og tredje og fjerde situationen, hvor jeg synes, at vores spillere fryser og ikke får gjort tingene færdige. Det er ikke sikkert, at man kan vinde første bolden, hvor Bosca her, som er en stor fyr, men får lidt aggressivitet. Ivan, der vender lidt siden til, står lidt stille på anden situation. Patrick står lige her og læser, kan måske nå den, men for mange spillere, der fryser, for mange spillere, som ikke gør tingene færdige på anden og tredje situationer. Og det er en dødssynd. Og hvis vi så går videre til det tredje klip, det er Kasper Slot, der scorer til 2-0 i jeres udkamp i tredje spillerunde. Og hvad er det, du oplever den situation? Endnu en lige kamp, hvor mange ting er en, så vi ser her meget, meget passivt. For det første får han lov til at bande sig igennem. Så den første situation, hvor Basel er oppe og lader sig spille væk. Her har vi Basel, der går i pres. En lille bander, han bliver sat i banden. Spiller hele vores midtbane væk. Ivan, der falder. Der skal han møde og gå på. Og bliver alt for let sat i den her en-mod-en situation. Og skal dreje den anden vej rundt. Han drejer den lange vej rundt. Fodarbejdet er ikke, som det skal være, aggressiviteten på bolden, og man kan ikke give slot et frit spark på kanten af feltet. Så vi snakker vel en 4-5 spillere her, som er for passive i forsvarsspillet alt i alt. Ja, fordi defensiven står vel egentlig rigtigt, da situationen starter. Der burde ikke være nogen far på færde der. Så endnu et eksempel på et, kan man sige, lidt for løst forsvarsspil. Og så har vi det sidste eksempel, det er Esbjergs scoring til 1-0 i første spillerunde. Ja, en kamp jo, som vi kommer rigtig skidt af sted fra. De første 30 minutter, hvor vi kommer bagud 3-0 hurtigt. En opspilsfejl med for stor afstand fra vores baklinje til midtbaneledet. En hurtig omstilling, som vi ved, Esbjerg er fantastiske til. Så man kan sige, først og fremmest der er synden jo, at vi smider bolden væk på det område, hvor vi godt vidste, at vi ikke skulle gøre. Det næste er, at Ivan skal være hurtigere end her. Han er ude til højre. Han skal hurtigere bakke ind på indersiden af Breathrate og kommer på fejlside af ham. Og har egentlig tiden til at komme på ret side af ham. Så det her med at tænke worst case scenario som forsvarsspiller, hele tiden tænke hvad nu hvis defensivt, i stedet for at tænke hvad nu hvis offensivt. Kasper, vi har så set fire klip igennem med fire scoringer imod jer her i de første 8 spillerunder. Hvor bekymret er du egentlig for jeres defensiv? Nej, men det har vagt bekymringer. Der har været ekstra arbejde, synes jeg. Og det er der stadigvæk. Der er stadigvæk noget at arbejde med. Jeg synes bestemt ikke, vi er landet med at finde ud af, hvordan vi kan beholde store dele af os selv, samtidig med, at vi lukker ned for vores spil. Jeg synes, vi har flyttet os. Som jeg siger, fra kamp 1 og 2 til kamp 7 og 8, der er der stor forskel, synes jeg. Der er stadigvæk situationer, der er stadigvæk ting, som halter. Der er stadigvæk ting, som vi skal arbejde på, og som jeg synes, tror bliver et tema hele eftersæsonen. Det her med at få lukket ned for standardsituationer. Det er vel hovedtemaet lige i øjeblikket. Kasper, tak fordi du gjorde os lidt klogere på de her defensive udfordringer, jeg har haft i sæsonstarten. Velkommen.